Det har været en rejse fra, at jeg har tromlet folk ned for at få min vilje verbalt, og også at jeg til at blevet meget vred, for at ikke kunne forstå, hvorfor de ikke ville høre og forstå, hvad jeg sagde. Der har jeg lært, at hvis man sørger for at være bevidst om, hvor man er, det er okay, man ikke kan have et super overskud altid, men er man bevidst om, hvor ens overskud ligger på dagen eller i den givne situation, så, så kan man også både passe på sig selv og på andre og sørge for, at det arbejdsmiljø, vi er fælles om at skabe, at det bliver så godt, som det overhovedet kan. Rent professionelt har det givet mig meget, når man sidder i et mødelokale med mennesker, der har forskellige mål, de gerne vil opnå, og har forskellige måder at prøve at opnå de mål. Så har jeg mærket og oplevet, at jeg har en klar fordel, fordi at jeg er bevidst om, både hvor mit eget overskud er, så jeg ikke selv mister fatningen og begynder at sidde og diskutere højlydt, eller nogle gange nærmest råbe i munden på alle de andre, der prøver at overdøve hinanden for at få ret. Jeg kan bære over med deres opførsel på en anden måde, fordi jeg ved, at det er fordi, de har mistet overskud, og de er et uhensigtsmæssigt sted, hvor de er kravlet op i et træ og bare sidder og råber. Og jo mere de sidder og råber af hinanden, jo mindre er der nogen, der hverken evner eller har lyst til at lytte til, hvad de andre siger. Og så gør det jo også, at jeg er bevidst om, at hvis jeg træder ind i et rum som en tordensky, så giver det andre mennesker nogle enormt dårlige vilkår for at have det godt på deres arbejdsplads. Det gavner. Det gavner både mig og dem, og det gør, at der kommer nogle bedre møder ud af det. Og det gør, at jeg får mulighed for at behandle andre mennesker på en pænere og på en mere værdig måde. Og det kan jeg jo, vil jeg jo egentlig tale også helst der, hvor min oplevelse er, både med mig selv og med andre, at det er, når folk mister overskud og behandler og begynder at opføre sig på en måde, der ikke altid er særlig hensigtsmæssig, så er det ikke, fordi de er dårlige mennesker, men det er, fordi de er ikke klar over, at de har mistet overskuddet fuldstændig. Sammenholdt med den viden at det er ikke, fordi de ikke vil høre, eller det er ikke, fordi de ikke vil forstå, men det er, fordi at vi opfatter virkeligheden forskelligt. Når man har det med, så giver det rigtig god mening. Og i det øjeblik, man ved, hvorfor folk reagerer, som de gør, så kan man også forstå det. Og i det øjeblik, at man har lært at forstå, hvorfor det er, som det er, så tror jeg også på, og så har jeg i hvert fald oplevet, at så er folk også mere åbne for at, og sige, nå ja, det var jo bare det, og grine af det. Og det har virket over al forventning.